Velkommen til Norske Talenter. Nå det jente. Hun heter Kari. Hei alle sammen. Jeg skal synge sang engelsk og norsk. 1, 2, 3, og bo hele verden. Og jeg har født med Fjellas barnehage, men nå har jeg lagt en skole, to skolesang. Og det bo hele verden, og 1, 2, 3, og ABC-sangen. ABC, så løs og bare DF, G og H, så I og K, N og M og O, P, så lite Q, med A, C og U, V og W, X, I, C, så L, og det kommer slutt, og så A, E, O. Så jeg sang 1, 2, 3. 1, 2, 3, cha cha cha. 4, 5, 6, ooh la la. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34,
Mandles, pære, tja, tja, tja.